Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi et meget underligt sted, fordi at jeg skal lægge makeup på mig med bind for øjnene, og så bagefter skal jeg lægge makeup på hende med bind for øjnene. Så yes, men vi skal nok fortælle om det makeup vi bruger. Det kommer nok 2 gange, da vi er 2, der skal gøre det med det samme makeup. Så hvis nu det er den samme foundation, så siger vi garanteret den samme foundation. Men ja, men lad os bare starte den her video. Ja, okay, Aya, hun tager bind på øjnene nu. Sådan der. Og Jamila, hun siger så, hvad tingene er, og giver mig dem, og så skal jeg så lægge det på hende. Yes. Okay, det første, det er den her BB cream. Altså fra Garnier. For jeg ved nemlig, hvad for en BB cream jeg har. Ja, hold kæft. Og det er foundation, og der bruger vi bare den her børste for en cosmetic. Beauty blender. Du skal blende det ud. Eller vil du hellere bruge børsten? Nej, vi bruger bare beauty blenderen. Okay. Så er det beauty blenderen. Er den købt i normal? Hvad? Er den købt i normal? Det tror jeg, det ved jeg ikke. Ja. Jeg ved ikke, om er det her nok? Nej, det må jeg ikke. Det må du ikke sige. Så, okay. Her. Og hvor er dit hoved? Jeg glæder mig ikke til at se resultatet. Jeg må heller ikke kigge mig i spejlet. Jeg må ikke kigge mig i spejlet, for at du også har kigget dig i spejlet. Men så kan vi lave sådan en lille chit-chat samtidig. Ja, så kan vi jo snakke om nogle ting. Som der skal ske på kanalen. Ja. Vi lægger jo både den her ud på YouTube og på vores Facebook-side. Ja, vi har forresten lavet en YouTube-kanal. Vi hedder også bare Ice og Jam, og man kan jo ikke finde os med det samme. Så skal I så gå under noget, der hedder kanaler, eller der står kanaler, hvis I er på iPhone. Og hvis I er på computer, så skal I gå op sådan helt over videoerne, så står der så filtre eller filtre, og så går I ind under type, hvor der også står kanaler, og så kommer der Ice og Jam fra. Så det var lige en lang fortælling. Jeg føler faktisk, at jeg har blendet det godt ud nu. Ja. Undskyld. Ja. Det næste, hun skal bruge, det Vil du gerne tage det her af til mig? Nej. Okay. Okay, ja. Det er resultatet af min foundation udblendning. Du må ikke se dig. Undskyld. Nu skal hun bruge den her concealer. Ja, jeg prøver så at finde min vådservietter her. Ej, jeg kommer nu videre. Okay. But det er den her roll-on Garnier Skin Neutral. Nej, jeg har taget for mange. Ja, men du kommer til at bruge det. Tag det af til mig. Oh my god. Ja. Okay, det er den her concealer. Vi må hellere lige tage proppen af. Så bare tage min foundation børste til den. Okay, og hun skal bruge den her børste. For cosmetic. Yes. Kom nu. Jeg var altså lidt utryg. Og du var overhovedet ikke ramt under øjet. Au! Au! Ej, jeg begynder at tude. Kom nu, jeg er ikke færdig. Okay, det er fint, og så skal du blande det ud med den her. Og lige fjerne mit hår. Er det færdigt? Au! Kom nu, hvor det begynder. Du var så stop. Tag min børste og den tilbage igen, tak. Ej, var du dårlig? Jeg er jo ikke for det, jeg kan ikke se noget. Jeg har taget alle dine mascara ud, men fucking pæk hoved, mand. Okay, det næste, det er den her Max Facta. Det er også en foundation, men det er sådan en, der måske skulle sætte det lidt bedre. Og det er den samme børste, du skal bruge. Ja. Og ja, det er også sådan, så den sætter BB cream. Mm. Ja, det du overhovedet ikke kunne finde ud af, ikke? Sådan der. Ja, vi er færdige. Ja, jeg kan se, hun har taget alt min mascara af. Du må stadig ikke se dig. Nej. Det næste, vi skal bruge, det er den her Calvin Klein puder. Yay. Ja, du må jeg finde børsten. Så slap af. Du skal tage den der, man bruger under øjnene. Vil det? Nej, er det bare den helt, det er den der påfing? Ja, godt nok. Det er.
den der. Mm. Så highlighter hun med den her for Nibili. Hvad? Nibili. Hvad er det? En highlighter. Hvilken børste skal du bruge? Den hedder Nibeline eller sådan noget. Ja, det er den her. Den er ikke. Den stinker. Skal du bruge den her børste? Er det ikke den der går sådan der op? Går den ikke sådan der skråt op, den her? Nej, det er den her. Ja. Nej, det er heller ikke den. Jo, den går Den skråt går op. ikke skråt op, jeg mener sådan, at den har sådan en bue. Det... Nå, på den måde. Det er den her. Er det den, du mener? Ja. Det er ligesom smager med blind, det her. Er det her highlighter? Mm. Jeg hader at lugte af det. Ja, jeg er ikke færdig med at skulle highlight de andre steder. Hvor er din læbe? Er det din læbe? Ja, det er min læge. Og så skal jeg også have på næsen. Ja, jeg tror, jeg har fået nok highlighter. Hvilken er din bronzerbørste? Nå, det er den her, ikke? Den, der er rød ovenpå. Den der er rød ovenpå? Mm. Den der er rød her? Ja. Nej, det her det er min blushbørste. Hvad er det så? Er det den her? Hvad er det? I kan se, det går godt, det her, ikke også? Jamen, jeg kan jo ikke se, hvad fanden det er. Okay, nu Må jeg tager gerne lige stikke den op? Kig. Jeg bliver nødt til at se, hvad for en af mine bedste. Nej, det er foundation. Okay, altså den her. Ja, tror jeg. Og det er bronzer for Biosa Beauty. Yes. Ej, hvor er det dårligt til at lægge foundation. Ej, hvor er det der inde i øret, ej. Og din hud er helt uren. Eller ikke din hud, men alt det der, jeg har lagt. Og jeg kan bare mærke det i klumper. Okay, så skal vi videre til øjne. Og der starter hun med at lægge en øjenskygge af. Fra med den her Fra palet. Roll Rose. 120 Colors Eyeshadow Kit. Okay. Ej, her, hun bruger den her runde pikbørste. Chibi, der tager sammen. Den her børste. Her. Hvilken farve bruger du? Åh ja, det må jeg ikke sige. Ej, det gør du ikke, mor. Ej, hvor er det grænt, du har blandet 2 farver sammen. Det gør så højt, ikke? Ja, det er meget flot. Ej, det er tarveligt, det der. Du har sat der mit pande på mig. Okay, det andet holder mig ikke på noget. Du tager stadig ikke det samme. Hvad er det andet, det er ikke det her? Au, nej, det er dumt taget på 7 gange nu. Ja, du sidder. Okay, jeg tror, jeg har fået nok øjenskygge. Au. Så skal hun lave min bryn, og det er med den her eyebrow style fra Tyskland. Jeg har købt med hjem til hende. Ja. Nu vil jeg se, om hun kan få fjernet alt øjenskygge. Hun satte øjenbrynet på mig. Hvor er dit øjenbryn? Er det mig? Det må jeg ikke sige. Okay, lækkert. Ej, så tager det hårdt mig. Din fucking mand. Au! Ej, det blev Kan I se? Men du var så langt. Okay, og så skal du bruge mascara, så tror jeg, vi er snart færdige her, fordi... Ej, du mangler også læbestift. Ej, jeg tror ikke, at der give mig mascara på. No. Camilla, Jeg skal lige åbne den. Jeg lukker øjnene. Er det mascara? Ja. Au, nej. Au! Du skal ikke presse.
Du burde. Nej, jeg synes, det er fint. Din mor, hun kommer hjem nu. Nej. Jeg gemmer mig i skabet, hvis de kommer, så jeg gemmer os for Maria. Så mangler du læbestift. Ja, min mor skal ikke se dig sådan der. Det er den her. Fra Matas. Nej, fra H&M. Undskyld, vores eller Ejes telefon lige gik ud, for vi var i gang med læbestift for H&M. Sådan en brunlig en. Jeg kan faktisk ikke skøjte den. Hedder det ikke det? Jo, det er sådan en rødlig en, det er mørk. Sådan en rødlig brun en. Ja, den ser brun ud, men den er rød. Så. Er det dine næpper? Er det dine næpper, Jamila? Det må jeg ikke sige. Har du givet mig nok læbestift? Ja, det er nok. Okay. I'm done. Du må